Klokken er 20:07, og vi er til barndåb. Er det ikke 20:07? Er det 20:08? Det er sommertid. Åh, for helvede. Far, han er bagud. Så har vi da sovet længe i dag. Hva? Vi har fået en time mindre. Har fået en time mindre? Nå, så har vi sovet mindre, ja. Der er ingen, der kan finde ud af det sommertid der. Og vi er lidt set på den. Kan det noget at gøre med, at mig og Molly, vi sov rigtig, rigtig dejligt? Rigtig, rigtig dejligt. Ikke kan det være det? Kan det godt være. Nu skal vi hjem og male bagefter. Yeah! Yeah, maling! Woo! Molly har lige fået lidt mad, og Camilla har ikke taget nogen ske med. Fordi hun kun tænker på sig selv, og jeg kan ikke styre det her, så nu er jeg både spildt ud over Molly og oplevet køresyge samtidig. Og min mave, den er fuldstændig rødden og kværnet og smadret. Hva? Bare ulækker. Jamen, jeg er bare ulækker. Og jeg har ikke spist noget i dag, og det er ligegyldigt, om jeg ikke har spist noget, så er min mave rødden. Og hvis jeg har spist noget, så er min mave rødden. Altså, det er lidt maling, vi går og indtager, eller ikke indtager, men alt det, vi maling, vi går og sniffer til. Men det er det, jeg siger til dig, Camilla. Jeg vil hellere gå rundt i uvished, end jeg vil gå ned til lægen, og så få at vide, at jeg har en tarmsygdom, og jeg har altid haft det. Men nu, hvis du skal i behandling for sådan noget, det forstår jeg ikke, så at du så ikke har undersøgt. Nej, men så vil jeg hellere lægge uvisheden. Hvad så, hvis du... Og så går og prutte lidt. At du dør tidligere, Duncan. Fordi du ikke vil... Hvorfor skal du altid være så fucking dramatisk, altså? Fordi... Ja, jeg dufter lidt af... Kålort. Af kloaks fyldt med afføring. Ja, jeg lugter lidt af kloakslam. Ja, ikke værre. Jeg vil hellere dufte lidt af mugne krebinetter, end jeg vil finde ud af, at jeg er laktoseintolerant. Ikke også? Det er dagens tip. Hellere have lidt diarré, end at få en diagnose. Det må være dagens råd. Hvad siger du, Molly? Vi klarede den, Molly. Det her, det var faktisk situationen for første toilet tale video. Det var samme kirke, samme folk, bare en ny datter. Og det var ikke bare... Jeg tænkte på, at vi kom før tid med et barn, og vi kom for sent sidst uden et barn. Nu tror vi tog med den sidste gang, kan det ikke? Nej, vi havde ikke. Heller ikke? Nej. Nå, det er det problemet. Nå, nu skal vi ind, ellers så kommer vi for sent igen. Jeg har bare smidt om min telefon, ikke også? Jeg har smidt min telefon, det er okay. Rigtig koldt. De havde godt nok lige taget den store sangpakke derinde, der var. Var der 8 salmer eller sådan noget med 8 vers i hver? 8 gange 8, det er 64. Det er 64 vers, vi sang. Og der er bare helt stille inde i kirken. Så hører man bare... Det er godt at tage flasken. Så hører man bare en brøl af. Ja, det er dig. Ja, det er dig, mand. Hvorfor kunne du larme? Jeg er sulten. Hej. Dagens tip. Malertip i dag. Hvis du har en væg, du for eksempel gerne vil have grøn, så kan du faktisk bare male kanterne. Det er det eneste, du behøver. For så tager du en los, og hvis du lige har en los, så et billede af en svensk los er også okay. Så luller du lossen 3 gange. Veronica, Veronica, Barbara, Stora. Og så går du helt tæt på lossen. Så har du faktisk en relativ grøn væg. Okay.